skal lave det danske squishy YouTuber Squishy Tag. Og hvis I har følt sig med på min kanal, så ved jeg nok, at jeg har lavet det. Men altså, jeg var hjemme hos en af mine venner, der hedder Josefine. Hun har også en kanal, det kommer til at stå her. Josefosen. Og så prøvede vi med hendes squishes, og hun var hjemme hos, og hendes mor var skilt, og der var vi hjemme hos hendes far. Og så, så havde hun kun de der 4 squishes derhen, men hun har alle sine squishes hjemme hos sin mor. Så, men nu er vi nu er jeg hjemme hos mig selv igen, og nu prøver jeg så mine egne squishes. Så ja, men den første YouTuber, jeg har valgt, det er faktisk Josefosen. Og der har været den her Cute Katie Gypsy Cutie. Og ja, den kommer ikke i en pakke, men det er fordi, at jeg synes, de her blæksprutter er ret sjove nogle gange. Og Høssemusen er også ret sjov, så ja. Den næste YouTuber, det er Kiwi Squishes. Og ja, Tine har været den her kæmpe store bamsedronning. Ja, og jeg ved ikke lige hvorfor, jeg synes bare, at den minder mig ret meget om hende. Fordi ja, jeg føler bare, at hun kan rigtig godt lide søde squishes, og den har ret sød. Og indpakningen til den her ser bare sådan her ud. Den der squishy kan man købe, og den der squishy kan man også købe. Og den er CE-mærket, så den har ikke agility. Ja. Og det her, den her er ret ærgerlig. Den er ikke helt vild, men ret ærgerlig. Så ja. Den næste YouTuber, det er Sushi Squishes. Og til den har jeg valgt den her sushi. Ja, jeg ved godt, den er ikke de der Sample Island. Jeg så den bare noget tomater. Og så tænkte jeg bare, at jeg havde ønsket mig en sushi squishy ret lang tid. Fordi sushi er min livret. Ja. Den næste YouTuber, det er, nå ja, Victoria H.F. Federsen. Og til hende har jeg valgt, svært at finde squishes, nu har jeg der. Parker er der. Så er det. Okay, så den har jeg valgt. Den har sådan en squishy værsgo. Okay, der bliver jeg rigtig fanget. Der står jeg på det, det var rigtig godt over. Okay. Ja.
Der så seriøst en politipige og kiggede på mig. Jeg ved ikke rigtig fange der. Nå, den her ligger lige på den. Jeg ved ikke lige, hvad det er ved. Nå, det er de der fidget-spinner, som bare går væk. Ja. Og det Kawaii Squishes, som der er min yndlings YouTuber. Eller en af dem i hvert fald. Har jeg valgt min Blambo Toy Story alpaca. Ja, og hun har den bare i blå. Og den har lejsing. Der er Blambo Toy Story. Og et retningssæt sådan her. Til med dine squishes. Har jeg været en unicorn, fordi jeg har hørt en masse af hendes videoer, hun elsker unicorns. Den her går rigtig i stykker til den gang i unicorn. Hvis den havde en hale, så ville det ligne en hest, ikke? Men hornet, vingerne og hænder falder af. Ja. Næste YouTuber er Karoline Præskov. Og til hende har jeg valgt den her lavkage, fordi jeg synes bare, den vil ret meget om hende. Jeg håber da ikke, der kommer flere politier og kigger på mig. Ja, og til Alberte Williamsen har jeg valgt min citron. Ja, det har jeg bare. Ja, og sådan her ud. Okay. Den næste YouTuber er Isen Squishes. Og der har jeg valgt det her popcorn. Jeg ved ikke lige. Ja, og en pakning ser også sådan her. Den næste YouTuber er Anne Nielsen. Og til hende har jeg valgt det her jordbær. Og det er ikke en iPhone. Det her var faktisk min første squishy, så den er rigtig glad. Den næste YouTuber er Olivia Squishes. Og til hende har jeg valgt den her motiven. Kan du ikke give mig for? Der er sådan for. Ja. Den næste YouTuber er Squishy Universet. Og det er jo selvfølgelig 2 personer, men jeg ved ikke lige for, hvad det her sker, men jeg simpelthen valgt den her kat en kop. Ja, og den har læsning der. Ej, den er faktisk mere airy. Og den er rigtig sticky hernede på det
brune. Og her kan den have føles det bare som normalt squishy. Altså normalt squishy. Og sådan her ser sådan her ser indpakningen ud. Og det er jo meget stridt. Men det var faktisk alt for den her video. Jeg synes, jeg har været ret mange YouTubere. Fordi jeg har stillet alle mine squishes heroppe i en vindsukskam. Så ja, det havde jeg. Ja, jeg kan lige prøve at vise jer dem. De der, den her, den her, den her, den her, den her, og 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 til sidst. Men vi ses faktisk bare i min næste video. Hej hej!